chef, der holder det her arrangement. Er det dig, der bestemmer her? De her vinduer, de skulle altså være lukket klokken 4. Og de der mobiler, de skal være slukket. Velkommen til dåben. Dåben er der, hvor vi første gang stifter bekendtskab med, hvad det vil betyde at træde ind i Guds hus. Gud har hus mange steder, og i dag skal vi præsentere os for et af de vigtigste, Aarhus Tandlægeskole. Jeg vil bede familie og fader træde op til døbefonden med mig. Hvad er barnets navn? Institut for Odontologi og Oral Sundhed. Men hun vil gerne kaldes IOOS. Jeg troede, hun skulle hedde OT. Vi har fundet på et nyt navn til en ny og bedre skole. Det passer bedre til professionalisme. Jeg døber dig Institut for Oral Overlevelse og Stress. Nej. Her har vi ingen stress. IOOS. Lad os alle bede. OT, hvor du som er i Aarhus, hellig blive din nye studieordning, kom med dit IOOS. Ske dit forløb, som på kandidaten, således også på bachelor. Tildel os vores patienter, og forlad os vores køsystem, som også vi forlader vores tællekort. Led os ikke ind i PA, og fri os fra afbud, for den nye ordning af riget, magten og fremtiden. Og næste år bliver det meget bedre. Amen. Og vi er glade for at give velkommen til årets værter, den gamle og nye studieordning. Hej gamle studieordning. Nej, men goddag, nye studieordning. Jeg synes, du ser lidt slidt ud. Hvordan går det med nakken og ryggen? Det er flik, du spørger. Det går sådan set af helvede til. Jeg er efterhånden både udslidt og udskældt. De glæder sig alle sammen bare til, at jeg stiller klinikskoene. Nej, gamle. Det er der ikke nogen, der tænker. Hold op med det der. Nej, men dig derimod, du ser ualmindelig frisk og frejdig ud. Jeg er simpelthen også så spændt. Jeg skal op og være følge for første gang. Tror du, jeg kan finde ud af det? Har du nogle gode råd? Skal du være følge på klinikken? Jamen jeg husker jo så tydeligt min allerførste gang. Den allerførste gang, de allerførste ord, de allerførste ord, de finder der dybe spor. Den allerførste mor, de uforklarlige, den gået det stod ud, du min patient for skud. Goddag. I dag skal vi møde et lille nyt følge. Vi går stille
og forsigtigt frem, så at følget ikke bliver stresset. Sådan et følge kan godt være lidt nervøst i nye omgivelser. Og det er jo klart, det har aldrig set en unit før. Det er jo helt basal viden, at man aldrig går om bagved et følge. Det kan sparke i panik, eller endnu værre, begynde at græde, besvime eller snakke om at droppe ud. Når du går op til dit følge, så skal du fodre det. Og du fodrer det med en flad hånd. Du kan give den godbidder, som chokolade, eller kaffe, eller bare ros, som, ej, hvor er du god til at suge. Man snakker stille og roligt til sit følge. Må jeg godt gå på toilet? Nej! Ej, okay. Et følge har 1000 års instinkter, der siger, løb væk fra fare. Og med fare, så mener jeg mellemgangen, lærerværelset, eller bare det at være alene med patienten. Men vi går stille og forsigtigt frem. Vi starter med noget tilvænning. Det kan være et sug. Du giver suget til følget. Værsgo. Hvis følget begynder at stamme, eller svede, eller snakke om overvejelser om at læse medicin, for helvede, for træk om stikket. Når følget, det er mere roligt, så kan du begynde at strile det. Vi lærer følget basale færdigheder, såsom PA-registreringer, anmeldelse af den orange skærm, eller forsøg at finde rig. Skal jeg ikke puste en lille smule på dit spejl? Ej, se hvor det kan. Det går så hurtigt. Før du ved af det, så begynder dit følge at snakke præparationsgrænse med sin FK-lærer. Husk, at det er dig, der har ansvaret for dit følge. Det kræver tålmodighed, det kræver psykologisk tryghed, og nogle gange bare en tudkiks. Og husk, at hvis du er sød ved dit følge, så skal det nok komme tilbage. Jeg står her med Henning fra de Tandlægestuderendes Forening for Forurettede Elever. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Ja, men det vi kan finde på at gøre, det er at ligge på fucking lur. Og når der så kommer en eller anden taberledelsestype, som siger, at vi skal til intern prøve fra 17 til 20 på en fredag, så springer vi frem og kidnapper dem og kører dem til Lisbjerg. Og hvad gør I så, når I har kørt dem til Lisbjerg? Så knipper vi dem. Og så siger vi til dem, at de får 0 CCS-point for det, så de kan se, hvor fucking nederen det er at skulle til intern prøve i Lisbjerg. Men det løser da ikke noget. Det er som fordi, jeg har hørt det der fluer er helt vildt farligt for mig. Så altså, jeg skyller jo faktisk bare min mund i sådan noget olie 20 minutter hver dag. At det ikke også virkelig godt. Bare jeg havde vidst, da jeg så dig sidst, at du havde mistet troen på, at du kan finde vej. Der er mange andre, der har dårlige tænder ligesom dig. Er der det? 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 Er du sukkerknæk?
glad. Sig det nu for fanden. Sig mig, har du mistet troen på, at du kan stikker væk? Bare fordi de fjerner afgiften på chokolade og slik. Gør de det, gør de det, gør de det, gør de det? Gør de det? Alle dine tænder falder uden fluer. Alle dine tænder falder, hvis du ikke kan holde dem ren. Alle dine tænder falder uden fluer. Alle dine tænder falder, fang dem før de falder. Er du idiot? Tror du på TikTok? Hvor de siger, at fluorid er farligt og bulling er fedt. Der er så mange online, som der ikke forstår en fucking brik. Er der det? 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 Alle dine tænder falder uden fluer. Alle dine tænder falder, hvis du ikke kan holde dem ren. Alle dine tænder falder uden fluer. Alle dine tænder falder, fang dem før de falder. Line, ved du godt, de har gjort natriumfluorid penslevæske forbudt? What? Jeg hedder Karl G., og som de fleste af jer nok ved, har jeg ikke brug for træsko. I den seneste måned har jeg fået lov til at teste et par Air Crocs, og ærligt talt, de er vilde. Jeg har altid været i synk med Air Crocs Fear Everything mindset, så selvfølgelig skulle skoene testes. Jeg har prøvet en FK9 en måned, og jeg er overrasket over komforten. Helt seriøst, jeg kan ikke mærke forskel på, om det er en arbejdssko eller en sandal. De spiller, de er lette, og det er en fornøjelse op i den inden en lang dag på klinikken. Og så ser de godt ud. Hvad kan jeg sige? De er vilde. Velkommen til Versus. I aften skal vi mødes til titanernes kamp. I aftenens program skal 2 kompetente og garvede undervisere fra Aarhus Tandlægeskole dyste i at sætte tiden på den hurtigste forelæsning. I det blå ringhjørne skal vi byde velkommen til vores første deltager, skribenten og lukrator af Anatomibogpakken, vores allesammens Henrik Løvschall. Byd ham velkommen alle sammen. Velkommen til, Henrik. Jo, mange tak. Mange tak, ja. Hvordan har du egentlig forberedt dig til sådan en forelæsning her? Jo, jamen altså, det drejer sig om det her lækre svin. Anatomibogpakken, som jeg har skrevet. Ja. Og det er jo klart, man kan jo ikke bestå anatomi, uden at have læst den her og købt den af mig. Ja. Og jeg har faktisk allerede solgt 110 eksemplarer, og de ligger klar på receptionen i Rødegangen.
Ja. Ja. Jamen Henrik, nu er du her jo ikke i dag for at sælge din bogpakke, men for at dyste i og sætte tiden for den hurtigste forelæsning. Nå, ja. Jeg har godt nok lige en bagkant nu her, så det skal nok lige gå lidt hurtigt i hvert fald. Ja. Vi ser da bare, hvor hurtigt du kan gøre det. Ja. Værsgo og gå i gang, Henrik. Vi prøver da, ja. Det er jo så sådan noget opsamling her, ikke? Og jeg tænker, hvis I har læst videre her, jamen så taler billederne for sig selv, så jeg tænker, vi hopper lidt videre, ja. Yes. Den her, den tænker jeg, I er jo på den gamle studieordning, så det er slet ikke relevant for jer. Og vi hopper videre. Ja. Den her, den tænker jeg, den tager vi på kraniekurset, den der. Det er ikke til nu, nej. Og vi hopper lidt videre, ja. Og her, jamen for fanden, billederne, det taler jo for sig selv, altså. Ja, så, ja, prøv at se, ja, det var det, så, ja, det er den her, ja. Hold da op, Henrik. Ja. Det var godt nok hurtigt. Ja. Jeg tænker, at vi skynder os hastigt videre til aftens næste deltager. Ja. Så i det røde ringhjørne skal vi byde velkommen til det kemiske vidunder. Fiskefiléernes mester, Søren Syren Læsø Mathisen. Velkommen til, Søren! Mit navn er Søren Læsø Mathisen, også kendt som Syren. Jeg har valgt at deltage i konkurrencen hjemmefra, da det der online noget er min spidskompetence. Jeg vil prøve at vinde ved at præsentere min hurtigste videoforelæsning nogensinde. Den er lige så overskuelig som Metabolic Pathways. Det jeg prøver at vise her, det er egentlig helt basal kemi. Det er altså citronsyre, fiskefilet, cyklusen. Jeg kan forstå på det hele, at Søren han ikke har valgt at møde op i studiet i dag, men simpelthen har valgt at sende de her videoer i stedet for. Og han har også sendt sin videoforelæsning som sit bud på den hurtigste forelæsning, så jeg tænker bare, at vi prøver at trykke afspil. Godt. Vi skal videre, og vi starter med en situation. Man har lige været oppe i Lille Anna, og man er på vej hjem, og er blevet en smule sulten. Det går simpelthen for langsomt. Så man kommer til at svinge forbi den nærmeste toststation og kigge sig en marsbar eller en dejlig fiskefilet. Ja. Så inden vi kaster os i dagens emne, så starter vi lige ved et... Nej, vi skipper. Men hernede, lige her, det kan måske være en lille smule svært at se med det blotte øje. Man skal måske have sine lupbriller på, eller have det skemaet nede i et mikroskop. Men vi kan lige prøve at zoome nærmere. Det her, det er citronsyre fiskefilet cyklusen. Men hvordan den virker, har vi valgt at udskyde til efteråret. Men jeg kan godt komme med en lille teaser. Her ser vi... der er det. Men det her, det tager vi til efteråret. Ja. Selve citronsyre, fiskefilet, cyklusen, den starter her. Lige her. Nå, friskpresset. Ja, jeg tænker ikke, at der er nogen grund til, at vi trækker det her i langdrag. Jeg kan jo se, at Henrik han allerede er smuttet. Han skulle jo nok ud og sælge nogle flere af sine bogpakker. Så tusind tak for deltagerne, der var med til dysten. Og ellers er der ikke andet at sige end tak for i aften. Hold da op. Går det altid så hurtigt til Henriks forelæsninger? Ja. Nogle ting, de ændrer sig bare aldrig. Og så alligevel, hvad er det, du render rundt med der under armen? Det er da min nye værktøjskasse. Jeg kan slet ikke vente mig at komme op på præklinisk og få fingrene i noget gips. Værktøjskasse? Ej, nu må du godt så holde op.
Det ligner mest af alt en madpakke. Nej, skal jeg vise dig, hvordan en rigtig værktøjskasse den ser ud? Bare bevar. Wow. Det ligner noget fra oldtiden. Må jeg røre ved den? Ej, væk. Nej, det går ikke. Det her, det er altså godt grej forbeholdt den gamle studieordning. Ej, så jeg siger bare held og lykke på præklinisk med at imponere Michael med den der madpakke. Præklinisk, og som blev afvist. Lige meget hvad I gjorde. Hey præklinik, tror det skal være dig og mig. Gips på tråd, jeg troede det skulle være en leg. Kommer op på 3. sal til Michaels fag, lad os nu tage. Jeg havde en dag tilbage, jeg vil imponere dig. Jeg vil være nummer 1, jeg vil prøve meget. Ikke kun lidt. Jeg synes du er lækker, og jeg synes du er sej. Men det du synes om mig er jeg kvej. For jeg troede nemlig jeg var verdens stjerne. Men vejen til dit underskrift er langt i det fjerne. Og jeg troede at det var min uduelighed. Men det er nok mere på grund af min personlighed. Jeg har gjort hvad jeg kan, jeg kan ikke gøre mere. Jeg har spurgt hvad jeg kan, jeg kan ikke spørge mere. Wow, Michael, wow, Michael. Jeg har lavet en skål, jeg har drukket en masse tråd. Jeg har søgt alle råd, men jeg er i min egen båd. Wow, Michael, wow, Michael. Og du har afvist mig 1000 gange, så nu tager jeg Karina, der er mindre ved forlange 3 kroner og bror. Du hjælper mig, så jeg kan ikke lade være med at elske dig. Så her har du min SU, det bruges på tænder. Køber værktøjskasse, flere penge i mine hænder. Og jeg troede, at jeg havde kost og logi, men nu fedt, så stopper jeg hos hus forbi. Jeg har gjort hvad jeg kan, jeg har smurt i banken, men jeg har spist tulipan. Jeg har lavet hvad jeg kan. Wow, Karina, wow, Karina. Jeg har gjort hvad jeg kan, jeg har fundet hvad en tand. Jeg har spurgt min side, men jeg går snart på forstand. Wow, Karina, wow, Karina. Jo, præklinisk, hvor blev du af? For jeg nogensinde er tilbage. Og jeg husker også de gode minder. Og jeg er bange for, at de alle forsvinder. Jo, den hakker ud til alle, der har kæmpet til præklinisk. Men som nok skal klare den. Wow, Karina. Jeg gjorde, hvad vi skal. Vi skal ikke gøre mere, vi har stået i kø. Selvom det var noget nyt. Wow, Præk, wow, Præk. Vi har gjort, hvad vi skal. Vi skal ikke gøre mere, vi har drukket noget i råd. Til vi endelig bestod. Wow, Præk, wow, Præk. Mit navn er Morten Korp Christensen. Og i dag skal vi kigge på en patient, jeg behandlede, dengang jeg boede i Schweiz. Og som I kan se, er det helt galt i Mathias. Hvor ser det klamt ud. Kan man overhovedet redde det? Det kan Morten, han kan alle de gode teknikker. Med de helt rigtige teknikker og korrekte fingerstøtte er alting muligt. Vinklen mellem førstehalsen og den arbejdende del er altid 70 grader og skal være parallel med tandens akse.
Hvis man arbejder cross-arch med Gretzky-rette 13-14 og rammer line angle, kan man virkelig komme helt i stillet bagerste molar. Modificeret pindegreb. Introral støtte. Fjerdefingeren er altid støttefingeren. Altså. Og altså, jeg kan godt se, at I ser skeptisk ud. Men hvis I er i tvivl, kan I altid spørge tandplejer Julie, min fantastiske kone Dorte. Dorte. Eller søge på Satisfying Calculus Removal på YouTube. Men se så her. Det her, det er, hvad virkelig god skældsnit kan gøre. Jeg mener, se bare på det der faste, lækre tandkød. Helt lyserødt og stramt. Morten. Altså, nærmest fuld regeneration. Wow, Morten. Bliver jeg nogensinde lige så god tandlæge som dig? Nej. Here comes the sun. Hvad? Det kan jeg sgu da ikke. Det er langt over min sengetid. Lisbjerg. Hvor fanden er Lisbjerg? Shit! Så skal jeg jo stadig nu? Hvis jeg var et lille føl på den store klinik, var I dem, der tog min hånd. Og hvis jeg var faret vild, var I der for mig. Jeg kan man regne med. Stod jeg imellem gang, sådan lidt forvirret. Der gav I liv og lys nu. Og hvis jeg var nede en dag, var I smilet, der gav mig mit håb tilbage. I betyder alt for os. Vi vil aldrig glemme. I er vores et og alt. Vi kan ikke stå alene. Så hvad nu hvis Linda hun en dag var væk? Og hvad nu hvis kroner døde stille hen? Camilla aldrig mere ville vise sit ansigt. Hvad skulle vi så gøre? Og hvad nu hvis Charlotte var
hvis jeg sad med krummet ryg. Kirsten straks ved stolen og rettede mine skuldre. Hvis jeg nu mangler ting i skuffen, eller føler mig lidt muggen, I viser vej, hvor de finder. I betyder alt for os, vi vil aldrig glemme. I er vores et og alt, vi kan ikke stå alene. Så hvad nu hvis glæderne en dag var væk, og hvad nu hvis suget drevet lidt, og stolen aldrig mere ville lægge sig ned. Hvad skulle vi så gøre? Og hvad nu hvis pulsen falder lidt, og hvad nu hvis blodet gør mig skidt? Hvad nu hvis alting bliver helt sort? Jeg håber det aldrig sker, I har dus til mig her. Pukkelniv, kør showet. Vi ved, at det lyder flot, men vi har ting, jeg vil sige, før vores tid er gået. Det er ting, I kan vide, der betyder noget. En brandøvelse i det fjerne. I, jeres læster, vi følger jer gerne. Assistenter, I giver os slæk, uden jer studiet er helt defekt. Køj! Jo, lad os kæmpe lidt, hygge lidt, for vi er jo kun for et øjeblik. Og vi lover at huske vores appendix, og jeg vil spritte for mig og min, og jeg lover, at jeg vil sæbe for dig og din, for der er ingen, der fortjener at gøre det alene. Så er nu et skridt en dag var væk, så vil hele ordet dø stille hen, og skinner aldrig mere ville blive hentet. Hvad skulle vi så gøre? Og hvad nu hvis alle KR blev væk, og hvad nu hvis stereoet blev, så ville alting gå i lort. Vi håber det aldrig sker, vi har brug for jer her. K.A. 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 Du er blevet taget i brud på GDPR. Det er alvorligt, det her. Du har været inde på Åses journal 38 gange den seneste uge. Og hendes journal, den sluttede i 2020. Hvad fanden tænker du på? Vi vil virkelig gerne hjælpe dig. Men det kræver, at du vil samarbejde med os. Vi har også været inde på den søgehistorik. X med en spidstang. Hvordan lægger man en manipular i overkæben? Store marmeloner. Altså, hvad er det for noget? Brug hjernen. Du får en GDPR-reprimande. Måske bare en skriftlig refleksionsopgave. Hvis du nu bare fortæller os, hvorfor du gjorde det. Hvorfor? Du får skål lukket. Så tror jeg lige, du skal trække vejret en gang, Irene. Altså, jeg er helt sikker på, at du havde en virkelig god grund til at være inde på den journal. Og du kan bare fortælle mig det hele nu. Jeg sad bare nede i Clips, fordi jeg var i gang med at kigge på en patient, som jeg skulle bruge. Stand med sandheden, eller du får kontakteksel over hele kroppen. Plads direkte på epidermis, din lille journal-junkie. Forstår du, hvad jeg siger til dig? Forstår du, hvad jeg siger til dig? Hvad vil du? Bachelorprojekt. Bachelorprojekt. Nå, ej, hun skriver bachelorprojekt.
Jamen, så må du jo gerne være inde på den turnering. Ja, så gå hjem med dig. Væk. Altså, sådan var det jo dengang på den gamle studieordning. Ja, det var det heldigvis sidste gang. Ja, det bliver meget bedre næste år. Jeg står her med Henning fra de tandlægestuderendes forening mod ustabile og utaknemmelige patienter. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Det vi kan finde på at gøre, det er at lægge på fucking lort. For eksempel ude på parkeringspladsen. Og når der så kommer en fucking ustabil og utaknemmelig patient med lortetænder, der er på vej til at melde afbud, så springer vi frem, rundt om dem og tager en fucking snak om, hvor fucking meget de har brug for os. Hvad gør I så, når I har taget en snak med dem? Så knipper vi dem og hiver alle deres tænder ud, så de fucking kan se, hvad der sker, når man ikke går til tandlæge. Men de melder jo afbud over telefonen. Visse med alle de regler nu til dags. Altså dengang i min tid, der kunne jeg altså både ringe og skrive til mine patienter. Jeg tror faktisk, at jeg var på en date med en enkelt af dem. Date? Ja, altså udvalgt af mænd er ikke det største her på skolen. Men min grænse går til patienter. Kan bise ikke lige min type. Nå, visse. Du kunne måske hellere tænke dig noget yngre kød. Så tror jeg, du skal tage et kig herover, for der kommer en flok 9. semesterdrenge. Damn! Vi tager jer tættere på FK, ja. Især vores drenge, som ingen har gjort det før. Når vi står på FK, holder sammen her på OT, baby, det er så vidunderligt. Yeah. Så vink farvel til jeres dreng. Det er sørgeligt, vi ved det, men vi stopper. Tør tårerne, vores minder er her for evigt. Vi render restløs rundt i gangene og ved ikke, hvor vi er henne. Tro mig, I har brug for os nu, men vi mødes nok igen. Da jeg fandt dig, var det ligesom at finde et ja. Du har vist mig, hvor pengene ligger her. Hvis du vil have kronerne, vil jeg lave det. Fordi vi tager jer tættere på FK. Tag tråd. Min bukser baggy, min tee så beautiful. Pigerne kigger, kun FK-drengene er i jeres drømme. Min assistent, min FK-lærer, en fin jeres verden. Når I ser vores arbejde, nemt er vi dømme. Vi har gjort FK et bedre sted, end hvad det var, end hvad det
fordi vi tager jer tættere på FK. Så er det dig, Stefan. Er det ikke sjovt? Jo. Så de ikke også matricer på, da I gik på fjerde semester? Jo. Hvert år til stødekursus, så hentede Sebastian bare 40 matricer, og så satte vi bare matricer på til vores fingre. De var helt blodige. Det var simpelthen bare så hyggeligt. Var I også følge på første semester? Lad os nu lige koncentrere os om matricerne først. Ja. Så er det dig, Niels Thorkild. Jeg gider ikke. Ej, kom nu, alle de andre har jo sat deres på. Altså, hvis nu Torben ikke har lyst, ikke Hanne? Jeg skal nok lægge den matrice. Hvad? Men altså, du gør det helt forkert. Du kan overhovedet ikke finde ud af det, Torkild. Lad nu lige Torkild selv, ikke? Ej, hold da op. Jeg har da aldrig set nogen være så dårlige til at lægge matricer på før. Torkild. Prøv du lige at se. Nu skal jeg lige vise dig, hvordan vi skal gøre. Hanne. Så er du kraftedeme kæmpe. Bare det, Torkild. Jeg har noget galt med den matrice der. Stefan, få hende lige væk herfra. Hvad skete der? Ja. Se den matrice der. Den ser helt skør ud i bånd. Du kunne sagtens have lagt den matrice. Selvfølgelig kunne du det, mand. Det er en syg følge, der har hentet den matrice der. Prøv at se båndet. Det ser sgu da helt mærkeligt ud. Det skal du bare glemme, det der. Her i dag til konfirmationen på IOOS, Institution for Orthodoxy, Oblater og Smerter. Lad os sammen bekende vores kristne tro. Vi forsager smerter, dets symptomer og alt dets væsen. Vi tror på occlusion, den almægtige, tykkefunktions- og kæbeledende skaber. Vi tror på DC Team D, PHQ4, Axel 1, Axel 2, OMG, WTF og YMCA. De hellige skrifter, som er givet ved forskning, udfyldt af patienterne, pint under spørgeskemaernes byrde, nedfældet i journalen, vurderet i klinikken, ophøjet i litteraturen, siddende ved underviserens højre hånd, hvorfra de skal komme at dømme smertefri og smerteplade. Vi tror på IOOS, den hellige klinik, spørgeskemaernes hellige graal og patienternes evige afbud. Vi tror på smerte, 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 smerte. Nu skal I bekræfte jeres kristne tro. Tror du på, at smerte er subjektivt, og kun du kan føle smerte? Ja, jeg tror. Tror du på, at smerte kun er sandt, hvis den er velkendt? Ja, jeg tror.
du på orofacial pain kan føles her, men også ind i munden? Ja, jeg tror. Tror du på migræne, spændingshovedpine, Hortons-hovedpine, medicinsk overforbrugshovedpine, trigeminal autonom cephalgias, subaknoidal blødningshovedpine og hovedpine tilskrevet Team D? Lad os alle bede. Okay, hvor du som er i Aarhus, hellige blive din nye studieordning, kom i dit IOOS, ske dit forløb på kandidat, således også på The Bachelor. Tildel os vores patienter, og forlad os vores køsystem, som også vi forlader vores telekort. Led os ikke ind i PA, og fri os for afbud, for den nye ordning af riget, magten og fremtiden. And next year, it's gonna get much better. Amen. Nu skal vi synge salme nummer 67. Jeg beder alle i salen synge med. The melody is, det er i dag et vejr, et solskinsvejr. Man bliver helt misundelig på det der konfirmation. Det lyder ret spændende, men det smerter. Hvorfor ikke? Og måske ikke alting, der var bedre i gamle dage. Det virker bare lidt som om, der altid var styr på det hele. Vi er jo bare prøvekaniner. Styr på? Røvkaniner? Nej, nu bliver jeg fandeme gal. Alt det, der var i vejen med mig, har de jo fikset og professionaliseret til dig. Hvis du vidste, hvor mange gange jeg har klaget, og hver eneste gang fået at vide, at det er der heldigvis taget højde for på den nye studieordning. Eller bare rolig. Det bliver meget bedre næste år. For deres som ingen er nu bedre end vores.
Vi har det sikkert bedre her end os lige nu. Ikke ligeglad, ikke ligeglad. For jeg føler, I er mere spændende end os. Jeg kører jalousi, jeg kører jalousi, jeg kører jalousi, jeg kører jalousi. Vi kører jalousi, vi kører jalousi, vi kører jalousi, vi kører jalousi. Så endte første akt, bacheloren, alligevel i kærlig genforening mellem den nye og den gamle studieordning. Inden vi begynder på anden akt på kandidaten, så har vi forkortet sommerferien en lille smule ned. Så I må meget gerne sidde tilbage på jeres pladser klokken senest 19:30. Og tiden den kan I udnytte til at købe drikkevejbaren herovre eller kage i vores bod her. Og toiletterne finder I nede i kælderen. Og husk at være tilbage på jeres pladser til vanvittige tombolepræmier lige om 15 minutter. Og til dem, der ikke har fået købt alle tomboleladerne endnu, er det muligt lige at komme op til scenen i pausen lige at få det sidste med. Hej hej! Og Dirk, nu bliver du nødt til at holde kæft. Jeg ved ikke, hvad hvem der er. Og de voksne strækker. Nå, så er du din første patient. Men det er så forvirret. Og så er der så mange nye ord, jeg ikke forstår. Upa, nok, Hvad er dog det? Ved du hvad, det der, det er bare Lone fra køsystemet. Hun har ligget dernede og rallet i de sidste 20 år. Hun mangler kun en knok, men der er sgu ikke nogen, der orker at tage sig af hende. Vi plejer bare at ignorere hende. Lone, gå lige væk. Lone, gå væk! Det er aldrig din tur, Lone. Nej. Nej, du skal glæde dig til at komme på KIR, skal du. Der skal man ikke selv bakse med at booke patienter. Det er klaret for dig. Faktisk så sidder de tit i stolen en halv time før du overhovedet selv er mødt ind. det er jeg godt nok spændt på. Yeah. OT spil op til KIR. Er I derinde? Jo, Horst, syng det. Spænd op til KIR. Spænd op til KIR. Og melding af huset, så det ikke ender galt. For vi Spænd op til KIR. right. Og passing af huset, så det ikke ender galt. Men mit navn er Sofie M, og min stjernetegn er Tille. Når jeg går på OP, så kalder de mig Mille. Så klart, jeres tænder er med til at gribe en tag. Jeg er iskold i røven, når jeg først går i gang. Jeg har old school som tag, sender let og gas. Mens du i patienten, så er der ingen stress. Et hver kan se, at hun på magtligeren er hånd. I går holder Porsche på sit eget pink-spot. Stiv kigger håret tilbage, så hvad så der? Vi rukker tænder uanset hvad der sker, fordi der er X over her, X over der. Så kom så alle sammen sige mamma. Mamma. Og vi stopper ikke. Det er mamma Batting og Meeting, der får jeres rødder til at vrænge som patienter. Læg jer lidt, og hvis I ned med mamma Batting, og munden er beskidt, og hjem med drengene, drop jeres snoller, og håb lortet holder. Lortet holder. Det sagde hjem med drengene, drop jeres snoller, og råb lortet holder. Lortet holder. For vi Spænd op til KIR. spænd op til KIR. Og melding af huset, så det ikke ender galt. For vi Spænd op til KIR. right. Og passing af huset, så det ikke ender galt. Jeg x'er 1 plus 1 plus 2 og plus 3. Jeg giver dig en protese, den er immediat, fordi det kares totalis, og munden er klar. Så tag det chill, for jeg kan min kram. Cifrene de boomer i Excel, og hvis du synes det er for dyrt, siger XXL. Net i håret, så i ned, tåret er strået. Jeg kigger på patienten, der er en tår i år. Jo, jeg er hårdt spændt op til noget i KIR. Så sluk sigeren, for det er mig, der giver.
Jeg er en smule operatør, spørger Ole. Hey yo, det er vores skole. Når strukturen den er nice, så er det ned til fredagsbar med Dom P og en ice. Vi rocker huset, bogstaveligt talt. Og meningen er herinde, så det ikke ender galt. Spænd op til Kia. Og meningen er i huset, så det ikke ender galt. For vi right. Og hvad ting er i huset, så det ikke ender galt. Dyre tandlæger, der findes dygtige scorekale, der findes dygtige champagnevaskere, men så findes der en, der kan det hele. Jeppe K-Flex. OT Revy 2025 følger i dag K-Flex, der har tiltrådt sin nye stilling som klinisk underviser på Aarhus Tandlægeskole. Så tænker jeg sikkert, Jeppe K, hvor fanden gider du være, inden du lærer på OT? Altså, der er jo ingen penge i det. Gud fanden, der er ingen penge i det. Hold kæft, hvor er det egentlig fattigt, mand. Det er helt ulækkert. Men kællinger. Hold kæft, hvor er der mange kællinger på OT, altså. Så må bare tage betaling i noget andet, jo. Faster til faster. Allerede første dag, jeg ankommer her på OT og parkerer Porschen derude, så ser jeg jo, at der står hovedindgangen. Det jeg tænker, det skal jo have et nyt navn, så jeg vælger ret hurtigt at omdøbe det til hovedindgangen. Hold da kæft, en tynd rød løber, de har rullet ud til mig her. Hej, hej. Jeppe, hvor har du været, mand? Altså, patienten har ventet på dig en time. Lige da han tager fat i mig og siger, at jeg kommer en time for sent, der tænker jeg sgu lige fuck. Altså, håber kraftet, hun er blond. Det var fordi, jeg må holde din kæft. Jeg har kæft om. Det her, det er meget, og det er lyst. Lysere end din fremtid. Skal vi gå ind og kigge på nogle gællinger? Man hører ret hurtigt, hvad han hedder. Hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Nikolaj Stenstig. En eller anden Stenstig og sådan noget. Og hurtigt omdømt til Nikolaj S. Så hedder Nikolaj S. nu. Det lyder ikke helt lige så fedt, så Nikolaj K. Altså, det lyder kraftigt med Nikolaj K, mand. Tag det der. Det er dine, og det her. Det er fandme Nikolaj K, det der, mand. Jeg tænker til at starte med lidt en taber. Så er jeg inde på klinik. Ja. Hej, hej. Ja, tak. Og du er så født, eller hvad? Nej, jeg er Victorias kæreste. Ja, godt. Det får vi lige kigget på, det der. Det var det der, så kan du bare lige åbne døren derovre. Hvad sker der nu? Du holder bare lige den her på mig, mens jeg lige ordner din kæreste herinde. Tak for noget. Ja, ja. Ude med dig, ikke? Tak for noget. Hej, hej. Så kan vi fortsætte herinde. Hej, hej. Og det var så dig, der skulle fylde nogle kanaler af min K-fil. Skulle jeg ikke så være til sådan der? Nikolaj, er lidt stramt at danse med, ikke også? Altså, jeg kan ikke rigtig så penetrere alene, ikke også? Jeppe, jeg har glemt en kofferdam. Kofferklam? Ej, det bruger vi kraftedeme ikke. Hvad med retningslinjerne? Det er lige meget. Det er fuldstændig lige meget. Lige har lagt et prøvelse med en stor sprøjt. Eller måske ikke den helt store. Det synes jeg, det var hatten. Jeppe, for fanden. Vi har bedøvet. Det eneste, vi mangler at finde, det er den anden visuelle kanal i +6. I kan ikke finde kanalen? Det har jeg sgu aldrig haft problemer med før. Så må man jo aldrig stikke en D-fil i en intern kanal. Det bliver ikke problemet her. Skal vi ikke lige bruge sutteren? Sidst der med sutteren, der kommer han sgu op i gear. Selvfølgelig skal vi fucking bruge sutteren. Og kæft, der bliver god kælling af. Nå, det bliver så 69.000 euro. Jeg troede, det var gratis, at vi behandlede her på turen. Ja, det er det sgu da også. Det er det til far. På MobilePay. Jeg så vist klar til dig igen derinde. Ja, en lang dag på OT bliver lækkert at komme ud i Porschen igen. Altså, hun var jo blond og stram kanal, så hvad har man brugt sig over? Det går da ikke så lang tid, før hun er igen. Det er lige meget. Faster.
Velkommen til bryllup på Aarhus Tandlægeskole. Med som vidner i dag er ledelsen. Så tilspørger dig, Institut for Odontologi og Oral Sundhed. Vil du have denne elev, som hos dig står, til dine nye studerende? Ja. Så tilspørger jeg dig, elev. Vil du have Institut for Odontologi og Oral Sundhed, som hos dig står, til din nye uddannelsesinstitution? Ja. Har I skrevet nogle løfter til hinanden? Ja. Jeg lover, at jeg altid vil gøre mig umage, og jeg vil aldrig snyde til eksamen. Og derudover så vil jeg altid have en positiv indstilling, og altid gøre mit bedste for at få mest muligt ud af min læring. Hvad med dig i UOS? Har du skrevet nogle løfter? Ja, selvfølgelig. Jeg lover at frarøve dig din frihed, dine fritidsinteresser, venner og familie, og hvem end du har kært de næste 5 år. Jeg vil gøre mit bedste for altid at få dig til at føle dig bagud, og som om du aldrig er nok. Og hver morgen vil jeg finde styrken til at fremprovokere en stressdiagnose, men samtidig ikke overlov. Ej, det ved jeg sikkert, om jeg har Stort lyst til. tillykke, jeg erklærer jer nu for rette ægte folk at være. Lad os alle vide, OT, hvor du som er i Aarhus, hellig blive din nye studieordning, komme dit IOOS, ske dit forløb på kandidaten, således også på bacheloren, tildele os vores patienter og forlad os vores køsystem, som også vi forlader vores tællekort. Led os ikke ind i PA og fri os fra afbud. For den nye ordning er riget, magten og fremtiden. Og næste år bliver det meget bedre. Amen. Endelig fik jeg mit aftryk i hus. Nej. Jeg tror første semester er ved at lave lort. Undskyld, må jeg måske lige komme op her? Er du fuldstændig sindssyg? Jeg gør noget virkelig vigtigt derovre. Nå, forsinket igen. Så må det komme med på weekend. Nu bliver det spændende at se, om aftrykket sidder der.
kunne se det. Jeg var fyldt med skræk, og det var din fejl. Du var lidt for længe om at hjælpe mig. Jeg kaldte på dig længe, du var travlt optaget. Hvad har du lavet? Fortæl mig. Ej, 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 ej. I lukker døren, og I spiser kage. I hygge snakker, mens vi læner jer tilbage. Og inderst inde er vi ved at eksplodere. Længes efter jer. Klokken var lidt 12. Sig Jeg havde Kajes kontrol. Sig Jeg måtte gøre det selv. Sig Men det lover jeg, der skete virkelig ingenting. For der var stillestand. Jeg kunne ikke komme videre med min tand. Jeg sendte patienten hjem med en IRM. Det er ikke så slemt. Tilgiv mig. Ej, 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 ej. Er her Rie, hvor er du? Kom nu, tjek min kronepræm. Mit liv er klinik, og jeg kan tåle din kritik. Ja, din kritik. Min fejl, ja det var min fejl. Jeg var ikke god nok til at bruge mit spejl. Jeg perfede ned til fuld parykken, hjælp mig ej. Har brug for dig, tilgiv mig. Ej, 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 ej. Du var virkelig længe om at hjælpe mig. Sad og smidt med stolen, du var gået hjem. Hvad har du glemt? Min patient. Nej, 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 oh nej. Jeg synes, det er helt fantastisk, og det er ekstremt godt gået. Det var kæmpe fedt. Jeg var der også. Jeg synes, det er fantastisk. Ærligt, så må jeg sige, at jeg ærgede mig lidt over det på medicinerne. Det var da super godt. Suverænt. Fantastisk. Det bedste, der er sket i de sidste 10 år. Jeg er ret stolt af jer. Yay. Jeg synes, det var skønt. Det synes jeg også. Ja. Jeg blev så glad. Det var årets begivenhed. Mine damer og herrer, og vi har vinder! Mine damer og herrer, Kapsejlads 2025! Apollonia, mine damer og herrer! Det går amok! Det er en jordskredssejr! I gjorde det! For helvede, hvor er det godt lavet! Hvad? Det kan være problemfyldt til tider. Mega forvirrende. Jeg synes, jeg er blevet bedre til det, men det har taget mig meget, meget lang tid at lære. Umuligt. Forvirrende og unødigt indviklet. Jamen, det er jo nogle gange for viderekommende, det må jeg sige. Alt muligt. Pomfrit. Svømmer. Ja, for det meste så bygger jeg noget. Løber. Ligger jeg til at slappe af. Irene. Ja. Stop på bachelor, tænker jeg. Daughterne hedder den. Det må være... Sebastian. Det er Sebastian. Det må nok være Sebastian. Irene. Karina. Nej. Det vil jeg synes, at det var spillerpenge. Aldrig. Nej, det tror jeg ikke endnu. Det vil nok blive værre snart. Frygtelig. Det kan jeg forestille mig.
Forfærdeligt. Det kan jeg overhovedet ikke forestille mig, kan jeg. Det vil nok blive svært. Yes! Vi hænder på jer. Altid. Specielt når jeg laver hovedbehandlinger. I skal ud på en rejse. En rejse ind i jeres sjæl. En rejse helt ind i sindet. Når rejsen er forbi, vil I høre mig sige Nomen sas. Nomen sas. Og I vil være parat til at gå ud i jeres liv med fornyet energi i krop og sjæl. Sørg for, at du sidder behageligt i en stol, du holder af, med fødderne solidt plantet i gulv. Nu er du parat til dagens drømmerejse. Forestil dig, at du er en underviser. Du har set, at du skal have forelæsning i auditoriet A i dag, og du ankommer velforberedt til din planlagte undervisning kl. 10:15. Du er glad. Du har et smil på læben. Da du kommer ind i auditoriet, opdager du, at det er helt tomt. Pludselig ringer din telefon. Det er en vred studerende, der spørger dig, hvor du bliver af. Du siger, at du er i auditoriet A, men de fortæller dig, at du er i det forkerte auditoriet A. Nu er du bange. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Du cykler så hurtigt du kan til det rigtige auditoriet A. Det regner i lå fede stråler. Du ankommer gennemblødt til det rigtige auditoriet A og ser, at der sidder en storflugtstuderende med onde øjne og stiger vredt på dig. De spørger, hvorfor kommer du først nu? Du siger, jamen der er da akademisk kvarter. Og de siger, på Brightspace står der kl. 10, og vi følger altså Brightspace. Vi har ventet på dig i 30 minutter. Du begynder at svede. Dine hænder er fugtige, og du er tør i halsen. Du går op til pulten og tænder for computeren, men skærmen vil ikke tænde. Der ligger 33 ledninger på bordet, og du ved ikke, hvorfor en der skal ind i din computer. Nu er du bange. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Du famler med ledningerne og prøver at få dem ind i computeren. Mærk kontaktfladen mellem HDMI-stik og computeren, den ikke passer i. Du prøver forgæves i 15 minutter. Nu er du panisk. Du har 260 slides forberedt, men tiden skrider nu. Nu kommer teknikeren ind ad døren, og teknikeren kigger på dig med et tomt blik. Teknikeren med det tomme blik fortæller dig, at du har glemt at opdatere et room. De studerende er vrede. Du lugter surt af sved. Efter 45 minutter virker skærmen endelig, og du kan gå i gang. På dit 6. slide har du en video forberedt, men lyden virker ikke. Nu er du rigtig bange. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. De studerende rokker uroligt frem og tilbage, og stolen i auditoriet knirker højt. Sveden drypper fra dit ansigt. Der er kun 10 minutter tilbage, og du har stadigvæk 200 slides igen. Nu begynder de syge skærme og køre op og ned. Uvilkårligt. Du har ingen kontrol over de syge skærme. De studerende råber panisk, at det er vigtigt til eksamen, og det ved du der. Men du kan ikke nå at fortælle dem det, for de begynder at pakke deres ting sammen. Du går fuldstændig over tid. Du tænker, endelig kan jeg gå, men nej! De danner en lang kø foran dig og begynder at stille dig alt for konkrete og dybt personlige spørgsmål. Og patienter, du aldrig har mødt. Nomen sas. Her slutter dagens drømmerejse, og vi kan nu gå ud i jeres liv med fornyet energi i krop og sjæl. Som en elefant sagde, at vi ikke havde hos vores penge. Nu ligger vi og klipper dem til vores egen musik. For vi er Danmarks største gildspræsident.
Hvad fanden laver I? her på skolen, og det betyder, at I ikke må bruge jeres egne telefoner til at kontakte patienterne mere. Og det er simpelthen noget, vi gør for at give bedre psykologisk tryghed og for at passe på jer. Det skal du. Tirsdag kl. 8:30. Jeg har desværre fundet det billigere et andet sted. Men det er gratis på skolen. Okay, jeg tjekker lige kalenderen så.
Det er en dårlig dag for mig. Jeg er syg den dag, desværre. Men tak for tilbuddet. Du lytter til Mads og Monopolet på FK2 Live. Monopolet i dag underviser på fællesklinikken Lars Stig, hovedbehandlingsspecialist Jeppe K-Flex, underviser på kirurgisk afdeling Helle, Irene fra ledelsen, underviser på børneafdelingen Marie-Louise og parodontitis specialist Morten Kåre. Og her er Mads Steffensen. Ja, god aften alle seks. God aften. Vi mangler derinde i Monopolet. Har en af jer set Jeppe på vej herind? Jen, don't turn off the car. Okay, are we late? Of course we're late. And it's perfect. Hold da kæft. Du er sgu da lækker. Ikke dig, det er veninden. Kom lige her. Der er der vist en, der kommer til direktørtid i dag, hva'? Det kan man vel også roligt kalde mig. Der skulle da også stødhøjde her. Så de kom i gang med det her, så jeg kan komme videre. Det er fint med dig. Jeg har kæmpe store forventninger til jer i aften. En trivselsevaluering har vist, at den er helt galt på vores tandlægeskole. Det er dejligt, I er her. 3 fortvivlede studerende har lagt deres dilemma for vores telefonsvar. Så lad os springe ud af det og komme til første dilemma. Hej, jeg har ringet ind, fordi at alle i min behandlergruppe bruger loopbriller. Og nu er jeg begyndt at tvivle på, om jeg også skal investere i et par. Problemet er bare, at jeg ikke har råd, så hvis jeg skal have et par, så bliver jeg nødt til at tage et SU-lån. Hvad er egentlig jeres holdning til loopbriller? Skal jeg hoppe med på moden, eller kan jeg godt overleve som tandlæge uden og stadig se professionel ud? Lars, hvad tænker du om det? Hej, mit navn er Lars, og jeg er tandlæge her på stedet. Altså, jeg bruger mine loopbriller hver dag. Altså, nede på børneafdelingen bruger vi jo aldrig loopbriller. Vi skal jo kunne se hele barnet. Jeg synes sgu, det er et lidt fattigt spørgsmål. Altså, ikke at have råd til loopbriller. Er det ikke ligesom ikke at have råd til Rolex? Og apropos, har du egentlig set mit? Nej, det er fint. Jeg vil så sige, når man først har savet underkæben over, så er det lidt lige meget, om du har 4 eller 2 gange størrelse, ikke? Jeg fornemmer noget uenighed i Monopolet. Lad os se, om vi når til større enighed i næste dilemma. Hej Monopolet. Jeg har en kæreste, som nægter at bruge tandtråd. Og jeg har prøvet med hints. Jeg har købt fancy tandtråd på tilbud i normal. Og jeg har endda lagt det frem på hovedpuden som en lille tandfægave. Men han nægter. Skal jeg tro med at slå op, eller skal jeg bare acceptere, at jeg kysser en potentiel parodontose-patient? Lars? Hej, mit navn er Lars, og jeg er tandlæge her på stedet. Nu nævner den studerende noget med tandtråd og PA. Det går jeg ikke så meget op i. Så jeg tænker bare, at jeg lytter lidt med her. Altså nu stusser jeg lidt over, at du siger, at du har en kæreste. Det er ikke noget, vi anbefaler vores studerende. At være tandlægestuderende kræver mindst en 45 timers arbejdsuge. Men hvor er det bare godt, du prøver. Og det er da dejligt, du har en kæreste. Men du skal huske, at det er på din kærestes præmisser. Så hvis han ikke er klar til at bruge tandtråd, så kunne du prøve at vise det på Kai. Tell showed you. Altså, mit professionelle råd som PA-specialist. Du kan godt acceptere ham,
Men så skal du også acceptere, at I i praksis er i et langdistanceforhold. For hans tandkød, det vil komme til at trække sig. Spændende, om det ender i et langdistanceforhold. Jeg tænker, at vi kan nå et sidste dilemma. Jeg er studerende på snart 10. semester, og jeg har endnu kun lavet nok og knokbehandlinger, fordi det var det eneste, jeg kunne få fat i køsystemet. Nu er jeg begyndt at stresse lidt, og jeg har travlt med at jagte patienter for at få kursusattest til sommer, eller skal jeg bare stole på, at miraklet sker, og at jeg nok skal blive færdig som tandlæge alligevel. Hej. Mit navn det er Lars, og jeg er tandlæge her på stedet. Tag det helt roligt. Det er jo op til mig, din kliniske underviser, at bestemme, om du består eller ej. Og ved du hvad, jeg synes, du er sød og rar ved patienterne. Så ingen problemer der. Der er godt nok lidt uenig med dig, Lars. For det er elevernes eget ansvar at opfylde de kvantitative krav, som der stilles her på skolen. Så jeg vil mene, at du får et rimeligt travlt semester. Men man kan jo altid tage et 11. semester. Ja. Inden vi begynder at snakke 11. semester og alt muligt. Altså, jeg har godt siddet nogle elever inde i det der køsystem. Og jeg synes sgu også, det var svært at finde nogle patienter derinde, som jeg ikke allerede havde bollet. Hvem har ansat ham her? Altså, de har vi hørt, at han har været den eneste, der ansøgt stillingen. Men vi ved jo også, at jeg er den bedste til at fylde damernes kanaler. Simpelthen for meget. Så desperat er vi ikke her på skolen. Du bliver bare hjemme på mandag. Det er lige meget. Det er fuldstændig lige meget. Og den der trivselsundersøgelse, det er lige også alle fra den gamle studieordning, der har siddet og grædt ind i det der spørgeskema. De er så pissesarte. Men næste år, så kommer jeg kraftedme tilbage. Så er det den nye studieordning. Det er nye patienter. Det er nye behandlinger. Og endnu vigtigere, det er nye kællinger. Det bliver meget bedre næste år. Til masser af monopolet på FP2 Live. Jeg står her med Henning fra de tandlægestuderendes forening mod uretfærdig fordeling af kroner og broer. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi kan finde på at gøre, det er lidt på lur. For eksempel ude foran trappen på 3. sal. Og når der så kommer en flok tabersvin fra den nye studieordning med deres fucking blå klistermærker ud fra Lindas kontor, så springer vi frem, binder dem og tager en fucking snak om, hvor meget Linda forfordeler dem. Men hvad gør I så, når I har taget en snak med dem? Så knipper vi dem og sprøjter heavybody i øjnene på dem, så de fucking kan lære ikke at tage vores kroner og broer. Men 7. semester får det ikke tildelt broer. Synes jeg godt nok også, at vi har været i gang i lang tid, var. Det kunne jo være, at man snart skulle smutte på klinik 6 og ordne stats. Undskyld, hvad du siger? Jeg forstår ikke et ord. Hvad mener du? Har du AFB? AFB? Roterende fis i bøtten. Mig? Det er altså dig, der virker som om du er ved at gå helt fra forstanden. Jamen, sig mig engang, kender du slet ikke Anders Juhl? Næh. Så lad mig fortælle dig om legenden, myten, manden fra første halvdel af det forrige århundrede. Og ja, jeg er jo faktisk en seksuel minoritet. Jeg har været gift med den samme kvinde i 40 år. Og ja, jeg plejer også gerne at sige, it's the noble art of doing nothing. Men det kan være væk hver aften. For navnet det er Anders, og jeg kan lide klinik. Jeg underviser 9. C i BPA og snit. Hele holdet piller
i munden på patient. Og når lortet kører, ja, så ordner jeg min stens. Pludselig er vi sendt afsted, og alle sammen søger med. Jeg kan ikke høre skid. Jeg er for cool. Mads, Tønninge. Tør lige spørgsmålet en gang. Når du kigger på mig, så ved du, hvad du får. En mand med hvide hurtige knipper og med lækkert hår. Kvinderne vil have mig, de kan ikke få nok. Når jeg går forbi dem, og jeg sokker de amok. Jeg vælger mig i smukke piger, der giver ikke tøj. Jo, og jeg er for cool. Jeg er for cool. Jeg er for cool til mig selv. Kan I mærke det? Og du svinger det. Hold kæft, det er musik. Tak skal I have. Kan I have det? Godmorgen. Hvad laver du? Ja, det må jeg se. Du går bare ind. Vi har en lille overraskelse til jer. Og det er, at vi gerne vil give jer årets buket fra Revyklubben, som er os. Og det er fordi, at vi synes, at vi altid er super imødekommende og hjælpsomme. Og så er det gode til at skabe. Ja, det er rigtig trygt og sjovt læringsrum. Og det har vi bare været meget taknemmelige for. Velkommen til det sidste ø-råd. Der er 2 uger tilbage af 10. semester, og i dag skal vi stemme om, hvor mange kroner de studerende skal lave, inden de kan blive tandlæger. Linda, er du afklaret med, hvor du skal sætte din stemme i dag? Ja, jeg er jo faktisk meget vigtigere end Rie, for det er nemlig mig, der har alle kronerne. Og jeg har 35 elever, som endnu ikke har lavet en eneste krone, så jeg er meget afklaret. Og så hopper vi videre til dig, Rie. Altså, alt kan lade sig gøre. 2 uger, det er masser af tid, og det er essentielt, at de studerende får erfaring med hele paletten af fastpolitik. Så jeg er også meget afklaret. Det er blevet tid til, at I skal stemme. En efter en går I op til urnen og skriver det antal af kroner, I synes, de studerende skal lave, inden de kan blive tandlæger. I må ikke stemme blankt. Vi skal nu se, hvad I har stemt. Og Linda, du er først. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har ikke nogen kroner. Så går vi videre til en studerende. Jamen, jeg er bare så forvirret, fordi på Brightspace står der, at vi skal lave 3 kroner. Og så har jeg lige fået en mail, hvor der står, at jeg kun skal lave 1.
Men min kliniske underviser siger, at jeg slet ikke skal fokusere på kroner, men på patientkontakt. Ja, vi skal bruge en stemme. Det var det her telekortet, det sagde i går. Eller var det i sidste uge? Og så skal vi høre fra dig, Rie. Sådan har det altså altid været. Og kantinedamen. Prisen på en kop kaffe. Det bliver da ikke bedre. Okay, så skal vi høre fra dig, Fernando. 6-7. Ja, og en patient. 100. Okay, det vil altså sige, at den næste stemme kan blive afgørende. Og vi skal høre fra dig, Gulli, sektionsleder for politik. Jeg dumper jer alligevel til skriftligt politik til sommer. Det vil altså sige, at der er stemmelighed, og siden vi alle sammen er uenige, så slukker vi lyset og peger på en tilfældig. Oh no! Ja, vi vandt jo kapsejladsen for første gang nogensinde den 25. april 2025. Det er jo så småt ved at være cirka 197 dage siden, men jeg husker det som var det i går. Skal den ligge lige her? Det er ligesom jeg nødt til, at jeg kan ikke arbejde, hvis ikke det ligger lige foran mig. Ja, efter vi ikke vandt sidste år, så gik jeg i et intenst træningsforløb, hvor jeg trænede både morgen og aften. Vi var jo 1 sekund fra at slå all-time-rekorden, men det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Men det er jeg for længst kommet over. Det tænker jeg ikke på. Kom. Jeg sidder lige og ser finalen fra, da vi vandt kapsejladsen. Vil du se med? Nej tak. Du synes ikke, det er ved at tage lidt overhånd nu? Hvad mener du? Nogle gange så kan jeg jo finde på lige at tage et smut ned til søen i båden, vi vandt i. Så bare for lige at komme tæt på, hvor det skete, og bare for at føle mig. Ja, det var sørme heldigt, at vi ikke skulle til eksamen i år. Det var vi jo for nogle år siden. Og ledelsen de var nok hurtigt til at tage æren. Ja, og det smarte ved at have sådan en bækken her, det er, at man kan bruge det til alt muligt. Man kan bruge det som tallerken. Altså nogle gange så bruger jeg det også som toilet. Det er jo et bækken. Hjælp! Hvad sker der? En eller anden, hent Jan T. Der er hjertestop. Jan T. er her ikke længere. Hvad? Jeg kommer altså sådan til at savne den gamle studieordning. Hvad er det, du synes, at du kommer til at savne? Ja, altså, nej. Ja, det ved jeg måske ikke rigtigt, men altså, de vandt jo kapsejladsen. Kære studerende og undervisere, og alle, der har levet under den gamle studieordning. Den gamle studieordning. Vi er samlet her i dag for at tage afsked med en trofast om anden stedig følgesvend, den gamle studieordning på IUS. Den gamle studieordning har lært os mange ting. At sygdom er et privilegie og ikke en rettighed. At tællekortet er et meget fleksibelt begreb. Og at eksamener kan ligge både før, under og efter kapsejladsen.
Æret være den gamle studieordnings minde. Af alginat er du kommet. Til gips skal du blive. Og af alginat vil du igen opstå. Lad os alle bede. Til hvor du som er i Aarhus. Hellig blive din nye studieordning. Komme dit IOOS. Ske dit forløb som på kandidaten, således også på bachelor. Tildel os vores patienter og forlad os vores køsystem, som også vi forlader vores tællekort. Led os ikke ind i PA og fri os fra afbud. For den nye ordning af riget, magten og fremtiden. Og næste år bliver det meget bedre. Amen. Nu er det endelig min tur til at styre den her skole. Er det FK2? Nej, mit barn. Det er himlen, du er kommet i. Den gamle studieordning døde med dig. Jamen, hvad er jeg uden den? Jeg skal kæmpe med tællekort og patienter og vaske mit eget kliniktøj. Hvad nu, hvis jeg kommer til at savne det? Det kommer du ikke til. Nej. Men bliver jeg så nogensinde kantodont? Du er kantodonten, og du er fri. Er det nu for godt til at være sandt? Det er sandt. Kom med mig. Din unit er klar, din KA er sød, og din første lønseddel venter allerede på dig.
giver vi med out of control. Vi har sex og bliver med i lille kors. Vi giver ikke fuck, der til at og det står. Vi har jobsikkerhed, ja. Så tidligt job, vi skriver tænder i Holstebro. Det vælger liv, det kan vi tro. Nu skal vi ud og se med DSB. Ikke stop os, ikke stop os. Hey, hey, hey. Ikke stop os, ikke stop os. I like it. Ikke stop os, vi bliver tandlæger. Ikke stop os, ikke stop os. Tusind tak. Det var alt, hvad vi havde til jer her i aften fra Aarhus Tandlægeskoles Revy 2025. Vi vil gerne først og fremmest sige et stort tak til alle vores sponsorer, for uden dem havde det aldrig været muligt at slække på benene. Så vil vi også gerne have lov at give et tak til vores lyd- og lysmand Martin fra PSAL. Der skal også lyde et tak til vores allesammens Gustav, som har trykket på knapperne i vores slideshow. Så skal vi heller ikke glemme vores egen Ida Marie og Nikolaj, som sammen med bandet De Hårde Børster spiller op til fest. Og ikke mindst et kæmpe stort tak til alle vores skønne undervisere, som vi har fået lov til at lave pis med. Det er helt almindelig kærlighed. Og et stort tak til Torholland for det hele. Vores allesammens kære revymor Nana. Vi håber, I har nyt forestilling, og at så mange af jer som muligt vil blive fest med os senere. Og på vegne af hele revygruppen vil vi gerne sige tusind tak, fordi I har hæppet, støttet og klappet os igennem hele revyen.